Kan Gud, kan det religiøse, kan troen sige sådan en som mig noget? Det er egentlig det grundlæggende spørgsmål. Kan den det? Vi er på Assistens Kirkegård på Nørrebro i København. Jeg har sat Svend Brinkmann i stævne netop her, fordi han har brugt det sidste år på at skrive en bog for at besvare et spørgsmål, der har næret siden barndommen. Jeg kan huske meget tydeligt, jeg var en lille dreng, der tænkte over spørgsmålet, findes Gud? De fleste kender ham som debattør og som manden bag en række bestsellere, stå fast, stå steder, gå glip, og hvad er et menneske, bare for at nævne nogle stykker. Og nu undersøger videnskabsmanden så troens anatomi. Jeg er uddannet på universitetet, jeg er ligesom barn af oplysningstiden og har idealer om fornuft og videnskab og den slags. Kan Gud, kan det religiøse, kan troen sige sådan en som mig noget? Det er egentlig det grundlæggende spørgsmål. Kan den det? Ja, det er jo så det, jeg har fundet ud af. Han har undersøgt det grundigt og læst alle de store. Søren Kierkegaard, Johannes Lyck, K.E. Løstrup, de gamle grækere, også de førkristne tænkere, Platon, Sokrates, Aristoteles. Jeg tror på noget undernaturligt. Altså noget, der ikke strider mod de videnskabelige kendsgerninger, men heller ikke kan forklare sig de videnskabelige kendsgerninger. Troen på, at der er noget, der er ubetinget rigtigt. Hvis vi møder en person her i nød, som får et hjertestop, så ved vi, at vi skal forsøge at hjælpe vedkommende. Det er en undernaturlig Gud. Fordi hvis man siger, at jamen, jeg er blevet religiøs for at blive et lykkeligere menneske, eller for at leve længere, eller for at blive sundere, så har man gjort troen betinget af det udbytte, man eventuelt kan få af den. Og så er det jo ikke længere tro. Vel, altså, så er det jo sådan en købmandshandel, eller sådan et kosmisk Excel-ark, man har prøvet at udfylde for at optimere sine chancer her i livet. Svend Brinkmann lægger ikke skjult på det. Han er videnskabsmand. Videnskaben giver os forklaringer, og det er dens opgave. Men religionen, troen, giver os afklaringer. Og som videnskabsmand har han undersøgt Gud og vores allesammens gudsbillede. Men hvorfor kaster Brinkmann sig ikke bare i troens vold? Hvorfor overgiver han sig ikke? Hvad skal du til, for at du selv blev et troende menneske? Når du spørger til tro, så mener du en mere sådan traditionel religiøs tro på, at der er et eller andet metafysisk? Eller... Ja, og det jeg også mener, det er i virkeligheden, at man kan måske sige det med en historie fra Bibelen om disciplen Thomas, efter tvivleren Thomas, efter at Jesu var blevet korsfæstet, var forsvundet, alle de andre havde set ham, de troede på genopstandelsen, men Thomas han afkrævet bevis. Han ville mærke Jesus sov, ikke? Og så viste Jesus sig for ham, og først derefter troede han. Altså hvis himlen nu åbnede sig over vores hoveder, og der kom en kæmpe guddom ned, et ansigt eller et eller andet, eller en stor hånd, eller en stemme, der talte til os. Jeg er her, nu skal I vide det. I behøver ikke at tro længere, fordi nu kan I få viden. Så vil den stærke Gud jo umuliggøre troen. Altså det er det, der er paradokset med tro. Så snart vi får viden, så snart man siger, jeg ved, at Gud findes, så forsvinder troen jo. Noget fadervor kommer Svend Brinkmann ikke til at bede, heller ikke efter et helt år med Gud. Men klogere, det er han blevet. Religion for mig behøver ikke at være overnaturligt. Det behøver ikke at handle om noget, der strider mod videnskaben. Men det kan godt handle om alt det, som videnskaben ikke forklarer, eller kan forklare. Også den eksistentielle afklaring, der ligger i, hvad skal vi leve for? Hvad har betydning? Når man selv skal dø, og når dem, man elsker, dør for en, er det så overhovedet værd at leve? Og det er det jo. Men det beror jo på en eller anden form for tro på, at det alligevel har en form for mening at være i live.